så kom Thomas hjem fra Roskilde, og jeg må ærligt indrømme, jeg er lidt spændt på den overraskelse, han sagde, han ville købe med hjem til mig. Jeg gætter på, at det er en julekalender for voksne. Men nu må jeg lige se med på den her video, så må vi se, hvad jeg får Thomas, for jeg ved det ikke. Hej skat. Hvad har du købt? Det er da nemlig. Hej skat. Nå. Hvorfor skal jeg egentlig have en gave i dag? Vi har jo ikke bryllupsdag før den 5. december. Det er da bare noget, jeg godt tænkt på, at jeg gerne vil købe til dig. Og hvor er du sød, skat. Ja, du køber selv så mange ting til mig. Du plejer da aldrig at tage til Roskilde sådan hver dag. Du plejer at sidde med dine lægeartikler foran din... Det er rigtigt. Med dine lægeartikler på computer. Jeg skulle have ordnet noget til vores trailer og... Ja. Nå, men jeg... skulle til Roskilde alligevel. Okay, så jeg vil gerne se, hvad du har købt. Vil du se, hvad jeg har købt i Netto først? Ja. Okay. Jeg skal se det hele. Og så skal du gætte, hvor mange penge jeg har købt for. Ej, nu bytter du op på vores roller. Ja. Jeg plejer altid, når jeg handler i Netto, at sige, Thomas skal gætte, hvad jeg har handlet for. Men nu er det åbenbart min tur. Sådan kan det gå. Limbrud. Ja. Sofia, vil du med hen og gætte? Og peberbrudssalat. Nå, hvor lækkert. Ja, jeg havde ikke tænkt over, klokken var så mange. Jeg havde ikke rigtig spist frokost. Nej. Tomat. Ja. Skagen-salat. Ja. Små frikadeller til børn. Åh, den kan de godt lide. Så var der sådan nogle ruller der. Ja. Bernæssovs. Ja. Det er weekend, ikke? Jo, så må man godt småse lidt, ikke? Ja. Og spejpølse. Ja, det vil også løbe tør for. Det ser jeg ikke. Jeg skal lige være sikker på, hvor meget det løber. Ja. Er der mere? Ja, der er mere. Der er meget mere. Hold da op, Thomas. Er du rigtig god i shoppemood? Ej, kære. Ja. Berliner, Sofia. Det bliver du glad for med sukker på. Sofia skal forkæles, når hun er syg. Og en dagmaterte, Sofia. Det er ikke så sundt, men det er meget lækkert, ikke? Ja, når Sofia er syg, skal hun også forkæles. Konfritter. Ja. Og fastposer. Ja. To. Ja, og det er godt med to. Ja, og med. Ja. Jeg er meget spændt på at se, om du kan regne ud, hvor meget det bliver. Og I søde, følger I mig også, kan han hjælpe mig med at prøve at gætte, hvad det bliver. Så er vi i hvert fald flere om det, så det er kun mig. Skønt. Ja. Is til fryseren. Ej, det bliver Sofia glad for. Hun har altså også spurgt om is. Ej, sneakers i, Sofia, det er ikke lækkert. Ja. Så æggesnitter. Ej, det bliver Sofia også glad for. Roast beef. Lækkert. Makrel på tube. Ja, det er meget godt. Også til madpakken, hvis der er. Lule på dig. Ej, hvor lækkert. Så er der bananer til vores kyr. Ja. Salat. Lækkert. Og økologisk havregryn. Okay. Lækkert. Så. Det var det hele. Okay. Hvor meget tror du, det bliver? Okay, jeg tænker lige. Hvad gætter du på? Og I sidder abonnenter, det er nu, I skal skrive kommentarfeltet, hvad I gætter på. Jeg viser lige hurtigt, hvordan varerne ser ud, og så begynder jeg også at gætte. Ja. Og det er jo købt i Netto. Ja. Ja. Jo. Jeg gætter på... Det er dig, der plejer. Ja, ja, men... Så du har nok en god fornemmelse af det. Ja, det har jeg. Jeg gætter på, at det her, det bliver... 375 kroner. Det er for lidt. Så gætter jeg på, at det bliver 450 kroner. Ej, det er tæt på. 426 kroner. Åh, det var meget godt gået af mig. Yeah. Jeg var rigtig tæt på. Jeg kender nok Nettos priser efterhånden. Nå, du ser, hvad ellers er købt. Ja, jeg vil da også gerne se min overraskelse. Gemmer du den til sidst, eller hvad? Nå, du plejer ikke sådan lige at overraske mig, så jeg er lidt spændt. Værsgo, skat. Er det gaven? Det er en lås til mit hjerte. Jamen, jeg troede da, jeg havde dit hjerte. Ej, det er pjat. Okay. Det er en lås til vores trailer. Ja. Ja. Det er godt. Ja. Den var dyr. Ja. Ja. Sådan er det. Så
så har jeg købt noget andet her. Er det min overraskelse? Ja, jeg har faktisk købt to overraskelser. Åh, for søren. Det bliver spændende. Her kommer den ene, og jeg tager lige på ryggen. Værsgo. Nej, hvor er du sød. Du havde jo købt en, hvor der stod verdens bedste far på. Nå, så skulle jeg have, hvor der stod verdens bedste mor. Nå, hvor er det sødt. Tak, skat. Det var romantisk og sødt. Ja. Kan du huske, at du købte en julekugle, hvor der stod verdens bedste far? Så har far købt en, hvor der stod verdens bedste mor. Ja. Er det ikke sødt? Du kan også komme med hen og kigge, hvis du vil. Hvad står den? Der står verdens bedste mor. Hvorfor står der? Hej, Mila. Fordi jeg er verdens bedste mor, siger far. Synes du ikke det, Sofia? Nej. Ej, Sofia, vær lige sød med mor. Hvorfor tror du, jeg er så træt i dag? Jeg har nusset dig hele natten på ryggen. Ej, får jeg mere? Ja. Ej, jeg er nødt til at lige at stoppe videoen og tage et billede, hvor jeg står med den gave. Tak, skat. Ej. Altså, jeg ved ikke, hvad der gør, Thomas. Jeg har jo ikke fødselsdag eller noget. Hvad er det spændende? Nej, det er bare fordi, du er dig, skal. Hvor er du dog? Jeg skulle nok have pillet mærket af det. Sød skørt. Jeg åbner lige om lidt. Skal jeg åbne den nu? Altså, det må du selv bestemme, men i virkeligheden, så kunne du godt lade den stå og gå og kigge på den og spekulere over, hvad der er inde i den. Jeg vil da ikke gå og kigge på den. Er du fuldstændig sindssyg? Jeg vil da åbne den nu. Jeg er ligesom børnene. Jeg kan da ikke vente. Nej, selvfølgelig ikke. Så synes jeg, du skal åbne den. Okay, tak. Finder du ikke en saks? Jo. Hvad med dig? Nej. Hvis du skal pakke den op. Nå ja, du siger noget. Vi drejer lige kameraet. Ej, hvor er jeg spændt. Nu går jeg i gang med at pakke op. Ja. Thomas, hvad går der dog? Er der... Du plejer da ikke sådan at... Nej. Og efter en nat, hvor vi ikke har sovet, vi har... Ja, men det... Barn og Malle har haft mareridt. Tænk, du har overskudt til at køre til Roskilde. Det er noget, jeg har gået tænkt på nogle dage. Faktisk siden sidst, vi var på Aarhus Torv. Er den tung, ikke? Altså, jeg har sagt til alle, at jeg gætter på, det er en julekalender for voksne. Så må vi se, om du får ret. Jeg tror, du har ret. Tror du, Sofia? Mm. Jeg ved det ikke. Okay. Det er også lidt som parfume. Ja. Men jeg gætter altså stadig på en julekalender for voksne. Det håber jeg, det er. Ej, jeg bliver glad for lige meget, hvad jeg får. Jeg er ligesom børnene. Jeg får bare papiret af. Er du med på at zoome lidt den her? Ja. Ej, skal jeg nu åbne en kasse? Ja, jeg ved ikke. Er der noget, man kan... Der er nok noget der. Ej. Ja. Det er da en julekalender, Thomas. Ja. Der står Bioterm. Det er jo de der cremer fra Matas. Ja. Ej, hvor er du sød. Wow. Nej. Jeg har fået min egen julekalender med cremer. Nej, det er mors helt egen specielle julekalender. Mor. Nummer 14 er næsten blevet. Må jeg prøve at finde et? Ej, skal vi ikke prøve at kigge lidt? Nej. Nej, jeg lukker den lidt i. Et. Ja. Nå, tak, skat. Det var lige, hvad jeg faktisk ønskede mig. Så gætter du rigtigt. Ja, og så kan jeg også lave en julekalender for alle vores søde følgere, der ser hver dag, hvad jeg åbner og lover. Åh, ja, det var en god idé. Ej. Ja. Hvad siger du, Sofia? Synes du, den er fin? Jeg er spændt på det. Ja? Ja, Sofia synes, den er så fin. Tak, skat. Bare så lidt. Skal jeg tage kameraet igen? Ja, du får kameraet. Og 10. Ej, hvad er den flot. Og 11. Der. 11. Skal det bespørge den godt? Ja, det kan jeg da lige godt. Så laver jeg en julekalender hver dag til vores søde følger. Den har jeg lige gået op. Faktisk, den sidst vi var på Ros Tog, stod mig og Malle og kiggede på, at der var forskellige julekalendere. Ja. Så tænkte jeg, at det skal du derhen. Men er det ikke sjovt, Thomas, at jeg kunne gætte det? Jo. For vi har ikke snakket om det. Nej. Jeg kender dig snart så godt, så jeg tænkte, måske var det det. Ej, hvor godt. Så der er noget godt i nummer 5. Ja, fordi det er det dato, vi har bryllupsdag. Ja. I 5. december. Jeg glæder mig. Tusind tak, skat. Glæder mig til at åbne den, og jeg glæder mig til at dele den med jer.
altså ikke mine gaver, men I får lov at se, hvad jeg åbner. Sofia, har du lyst til en berliner? Ja. Berliner. Vil du give hende en berliner, hun har for frokost? Så kom lige med tallerkenen, oh, Sofia. Du kaster ikke op mere? Nej, hun kaster ikke op mere. Det er et edderkopben. Ej. Et har du lige fortalt følgende, hvad der skete sidste gang? Far lavede vandflaske til dig. Ja, det var altså ulækkert, Thomas. Hvordan kunne den kravle ned i hendes vandflaske? Ja, det ved jeg da virkelig ikke. Næste gang, du laver vandflaske til mig, så tjekker jeg, hvis der er edderkopper i. Ja, helt godt. Ej, det var så også meget lille. Ja. Du kunne nok hurtigt lige at slukke den og skylle ned i maven. Ja, det var ikke så lækkert. Men det er lidt ulækkert at tænke på, ikke? Ja, hvordan tager vi hjem? Det var godt, jeg opdagede det, Sofia. Det var faktisk mig, der opdagede det, ikke? Ja, det her bånd kan jeg bruge. Jeg ved ikke, hvordan til det. Nej, jeg finder en, men så ser vi lige. Ja. Hej, hej, og tak fordi I så med på den her video. Hej, hej. Tak fordi I så med.